Hvad kom til den her video? Det er, at jeg skal spille Fortnite. Og der er lige kommet en ny sæson. Vi så eventet i går. Mig og Mathias her. Så kom vi så til at spille det. Lige nu der har jeg faktisk ramt flere subs end jeg havde i går. Fandme nice. Og Mathias, han skal lige lave en intro nu. Så det gør han. Ja, hej og velkommen til den her video i dag. Der skal vi spille Fortnite. Og ja, som sagt, så kommer det. Så der er jo lige kommet en ny season i Fortnite. Så ja. Og vi har slet ikke tjekket noget ud. Vi er level 1, som ikke kan se op i hjørnet. Vi har slet ikke prøvet noget som helst. Ja, det ved jeg godt. Men jeg kan i hvert fald se, at det er et nyt map. Så. Vi har lige unlocket vores ting. Ja, vi har bare startet nu. Uden vi ved noget. Ja. Og hvad er der lille af træer? Åh, der er noget derovre. Så det er en lidt nyt map. Ja. Ja, det er et nyt. Det kan jeg se. Og det der kæmpe tårn, der er heller det her væk. Ja. Det blev jo gået i stykker i eventet. Ja, hvis I ikke har set det, så er det vanvittigt. Hvis I ikke har set det, så gå ind på min kanal. Og min, eller bare en af os. Ja, bare gå ind på vores kanal og se det. Det er en ny guns. Ja, der er kommet en ny Jeg tror den er ny. Nick, se. Den her. Smid den! Så kan jeg se den. Den er ny. Ho! Hvem er det, der skyder? Jeg har den i forvejen. Hvor fuck er den? Der. What the fuck? Nå, Nick, det er min! Det er min, Nick. Ja, din gun, den ligger der. Okay. Rolig nu, det er. Alle den er jo også bare her. Ja, det er jo nyt. Selvfølgelig er det nyt. Altså, folk de gør sådan nogle ting. Hey. Fanden. Ja. Åh, det her. En svamp. Nå, det får man ikke noget af. Og så finder jeg Emilie lige bagefter. Oh my god, man får mange af det her. Man får faktisk mange liv af de der små svampe. Ja, dem får man mange liv af. Det hopper. Ja, man får meget liv af dem. Liv? Ja, man får skjold af dem. Det gør man ikke. Jo, man får skjold af de der. Og dem der? Ja. Jeg tror, man får mega meget skjold af dem. Se lige. Har du set nogen? Den er god. Hvad for en? Tjek den her ud. Den skyder du. Er det en shotgun? Den der. Rare. Og den skal skyde 4 skud i gangen. Tror jeg. Holy shit! Nick, hvis man hopper, når man bare går over de her, så flyver man til hel... Hvad er det andet? Jamen det ved jeg godt, Nick, efter det her sted, skal vi så rykke derover til det der store træ der. Det gør vi nu, jo. Okay. Altså, Nick, havde du ikke set det, eller hvad? Nej. Det store træ. Havde du ikke? Det fyldte jo hele mappet. Næsten hele mappet. Ja, altså, det fylder i hvert fald meget. Fuck. I et stort træ. Ja. Det har du så ret i. Hvorfor har vi været zero boot? Og man kan heldigvis hoppe på den.
Og kan man egentlig hoppe på de her store svampe? Nej, det kan man ikke. Ja. Tror du. Hvorfor skulle vi lige vælge Zero Build? Det er sjovt at spille Zero Build. Øj, det her, det er jo det. Det her, det er sådan et sted, sådan det populære sted. Ja, det her, det er nok meget populært eller den her. Ja, der er nogen derovre. Når det er fuck. Og se det der. Se det der. Det er kæmpe. Kan man ødelægge det? For mange, meget materiale får man lige af det. Man kan ikke ødelægge det, tror jeg. Skal jeg prøve? Også? Det må du da ikke. Ej, det kan man ikke. Man kan ikke ødelægge det. Hvad fanden tror du til? Det kunne da godt være, at man kan ødelægge det. Man kan gå op i det. Kan man gå op i det? Der er en trappe. Der er sådan en vej, der fører hele vejen op, tror jeg. Og hvad skal der sådan måden op? Der er mange kister. Der er tre kister. Er der gode ting? What the? What? Den ser pro ud. Skal jeg lige lave selvmord, mand? Det er nok en dårlig idé. Ej, fortsætter. Det fortsætter. Eller det gør det ikke. Nej. Wow, man kommer her. Åh! Vent. Fuck! Jeg hopper på den her svamp. Ja, det gør jeg også. Den kommer højt op. Og Nick, her kan man lave sådan noget parkour. Her. Sindssygt. Nick, her er der sådan noget parkour, man skal lave. Ven. Nick, her kan man lave sådan noget parkour her. Parkour? Ja. Hvor? Lige her. Så kan man gå lave parkour. Åh, Nick, zonen den kommer. Nick, zonen den kommer. Ej. Nick, den er hurtig. Hvad fanden er det der? Den aller yderste, det er der, den er hurtigst. Mathias! Det er en loot ting, det her. En loot ting? Prøv at se. Og hvorfor er du 100 meter væk fra mig? Der er en derovre. Hå? Det er crazy. Det er loot. De er næsten inde på zonen, det er lige meget. Ej. Den kommer, mand. Men kan man gøre det flere gange? Nej, det kan man nok ikke. Jo. Kan man gøre det flere gange? Ja, men så kommer til. Nej, ja, jeg kommer. Jeg skal lige 3 HP på mig. Ja, så nu zonen, ja, den er blevet hurtigere. Hurtigere, det ved jeg ikke. Nej, det er den ikke. Altså, det yderste, der er den altid hurtigst. What, det ser sejt ud lige her. Jeg føler op, man svømmer hurtigt, men det gør man nok ikke. Sådan her, så svømmer man allerhurtigst, hvis man gør sådan her. Men det er ikke? Nu skal vi bare op på landet, fordi det der, det er mod strømmen. Hold lige. Ja. Hov. Nej, det var der ikke. Jeg synes, jeg stod helt derovre. Der var en væg der. Nick, kom nu, Liv. Her imellem, der er der noget, vi skal bare 300 meter, og lige ved der er også noget, der er der også, hvad man kalder det, det ved jeg ikke. Jeg har i hvert fald fundet 2 forskellige våben. Nye våben. Der er nogen, der skyder herovre. Så ja. Hun er skyder. Ja. Ja, lige der. 100 meter væk. Nej, bare. Ikke længere.
Jeg synes, jeg så den, der er skudt. Åh, skud. Oh, jo. Lidt efter en. Det kan nok godt fortsætte. Men der ligger også loot herovre, så der er noget, nogen, der er døde her i hvert fald. Jo, der er stadig nogen. Nick, der er et helt team, tror jeg. Nej, det var det ikke. Hvor? Hvor? Han der. Ej, fej, fej. Åh! Der er folk, der er folk, folk, der er folk. Nick, bare herovre! Nick, hvad laver du? Kom af, kom af, mand. Sådan er han, sådan er han. Der. Åh, den bruger skuddet. Nogt. Og jeg skal lige prøve den anden. Er han nogt? Ja, ja, godt. Ja. Holy shit! Jeg har også en til. Der er også en til. Det er sgu da en pisse shotgun, der bruger alle skud. Hvad er det samme? Hvad er det der? Han rider på. Rider på en løve. Sker. Jeg kigger lige om der er noget loot her. For jeg mangler nogle shotgun skud. Så hjælp mig dog. Ja, yeah, har du en shotgun skud eller hvad? Jeg er død. Ja. Og en dag, jeg kommer. Nu. Ja, du har halvt liv selvfølgelig nu. Det kan vi aldrig glemme dig det. Og ja, nu har jeg nu 9 shotgun skud. Ja, jeg kommer nu. Come on. Come on. Fucking kig på storm. På storm. Ja, ja. Jeg er jo ikke dum. Ja, yeah. Hvad fanden laver du? Nå, dit kort! Hvorfor er dit kort helt 100 meter væk? Hvad er? Hvad er? Okay, alle sammen. Okay, alle sammen. Det var en fin nok video. Vi ses i den næste video. Like og subscribe. Husk at det er ikke, husk os op. Til mig? Ja, ja. Også til dig, selvfølgelig, men også til mig. Ja. Mest af mig, for det her er min kanal, jo. Og jeg døde så også. Og han havde den i Legendary. Ja. Ses i næste live, så for ja.